Som identifikationsoperatør, der overvåger man det danske luftrum. Vi har et ansvarsområde, som vi har ansvaret for ligesom at holde styr på, hvis man kan sige det sådan. Så vi skal holde styr på alle de fly, der flyver over os lige nu, også for den sags skyld. 24 timer i døgnet, 365 dage om året. Jeg hedder Marie, og jeg flyver overkonstabel. Til daglig er jeg IO, eller identifikationsoperatør, og startede faktisk direkte efter værnepligten. Da jeg startede værnepligten, der havde jeg ikke rigtig nogen idé om, hvad jeg egentlig skulle efterfølgende. Men så hørte jeg om identifikationsoperatør, og synes egentlig, det lød meget spændende. Så tænkte jeg, nu tager jeg bare et sats og prøver lykken. Og så var jeg så bare heldig, at jeg ligesom endte et sted, hvor jeg egentlig synes, det var fedt at være. Som identifikationsoperatør er der faktisk mange opgaver, som måske ikke hører ind under altså jobbetegnelsen, fordi det er så svært at lave en betegnelse på det, fordi der er mange ting, som vi ikke siger til offentligheden. Så når man starter, så er der mange ting, der ligesom kommer bag på en. Man er sådan, gud ja, det, laver, det er der også nogen, der laver, ikke? Der er mange underopgaver i det også, som er lige så vigtige. Det er en meget bred vifte af ting, som Air Controlling laver, og man har også muligheden for at komme ud og hjælpe med nogle af de ting, som nogle af de andre enheder måske har ansvaret for. For at søge som identifikationsoperatør, så skal man have haft en værnepligt. Det er ligesom en af de eneste indgangsvinkler, der er. Og når du så har søgt, så kommer der nogle optagelsesprøver. Der er to styks. Den første det er sådan nogle skriftlige computerprøver, hvor man skal virkelig holde tungen lige i munden med noget multitask og hvordan man lige holder et stort overblikket. Og den sidste det er psykologsamtale og sådan en jobsamtale med den enhed, man nu bliver ansat i. Også for at søge identifikationsoperatør, der er det ikke nødvendighed, at man har været i flyvevåbnet i sin værnepligt. Det kunne lige så godt have været et andet sted i hæren, eller for den sags skyld også i Beredskabsstyrelsen, så skal man bare igennem en grundlæggende militæruddannelse, når man så starter her på et eller andet tidspunkt. Så det bedste råd, tror jeg bare, er at springe ud i det, hvis man bare har den mindste interesse for det, man ligesom hører om.